måske udmærket tricks det her, hvis der står en mænd i ryggen på dig. Får du den lige op på knæet. Men så skal det skal lige lidt længere. Kommer lige op på knæet, og så er du mænd i ryggen, og så er du væk. Jamen altså, det var selvfølgelig mest, når man, da man var lidt yngre og havde var ude i haven og lege med bolden. Hvis man føler sig rigtig, rigtig cocky i en kamp på et tidspunkt, så er det måske meget sjovt at lave det. Mit bedste råd er at man skal træne mere end de andre, uden at det bliver for meget. Jørgensen bruger sin fysik, bliver passet tæt op af Michael Jacobsen. Poirier kalder på den. Gislason det samme i dybden her. Det glimrende første touch. Gislason! 1-0 til FC København! En fremragende detalje af Ruud Gislason. Og det starter faktisk med Patrick Madden. Nicolai Jørgensen, den nye... I starten, hvor jeg var inde i en svær periode, hvor FCK-fansene kendte mig ikke, og hvor jeg ikke spillede særlig godt, så snakker de selvfølgelig ikke godt om dig. Men lige nu, hvor jeg mærker den enorme opbakning, jeg får i øjeblikket, det skal man være taknemmelig for. Og det er jeg også. Det betyder alt for mig, at de viser så stor opbakning, fordi det gør det 1000 gange nemmere at spille god fodbold. Arne Ryg. Tak for det. Jeg laver ikke afbrændinger, fordi jeg vandt sidst. Der er ikke noget at gøre ved det. Du må lave... Det må du tage med Ryg. Ja, du tager op til. Jeg tog det, jeg tager bare sidst. Jeg har bare ikke så sovet. Jo, ja. Jeg kommer aldrig i sovn. Nej, jeg bare sovet efter. Jeg tager 5 arbejder, okay? Okay. Softe med her. Ja. Bedste mål, jeg nogensinde scoret i min karriere, er... jeg synes næsten, det er mål, jeg scorede mod Wolfsburg preseason. Hvor jeg får bolden på min egen banehalvdel og kommer forbi nogle spillere, som inden jeg ligger den i det lange hjørne. Godt skift ned til Oaks. Og et godt indlæg også. Her på stolpen, afslutningen helt fri foran mål. Kæmpe afbrænder af tyskerne. Og så måske en kontra af Ruud Gislason. En direkte vej Ruud Gislason. Og han gør det til 2-1 til FC København. Med 7 minutter tilbage. Suveræn kontra af de danske mestre. Og Ruud Gislason gør det til 2-1 sekunder efter, at Wolfsburg har ramt den ene opstander. Det burde have stået 2-1 til Wolfsburg. I stedet står det nu 2-1 til FC København. Her igen muligheden. Lidt tilfældigt. Det er kroatiske Ivan Perisic, der tilsyneladende ikke har spillet helt varm. Skidt afslutning. Rammer den helt skævt. Bolden på stolpen. Og så en super solosur af islandske Ruud Gislason forbi to mand, og så ligger han den stille og roligt over i de lange hjørne. Overhalet Marcel Schäfer, og så stille og roligt forbi indskiftet. Den bedste gave, jeg kunne få til jul, er at være sammen med familien. Nej. Det går ikke. Den bedste julegave, jeg kunne ønske mig, er en spritny Ferrari. Kære venner, glædelig jul og godt og fortsat
kummen derovre. Gustafsson med en skudmulighed, der bliver rettet, og så suser den ind i netmaskerne. Super scoring af Rui Gustafsson, der har udstrålet. Take your ass, come over here, now scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock of empathy, my dear. So come on, let me. Det kan måske komme fra ham, den der reducerer. Ja. Det er godt lavet, Gustafsson! Jeg vil sige, Real Madrid-kampen hjemme. Det var bare en rigtig, rigtig fed oplevelse at få lov til at spille mod måske verdens bedste hold i øjeblikket på hjemmebane foran så mange FCK-fans og tilskuere. Gustafsson, Vesokele løber lidt. Og ikke særlig markeret fortsat, Vesokele ligger godt inden foran mål. Selvom vi tabte, som var rigtig, rigtig ærgerligt, så var det en rigtig fed oplevelse. Og moment, som jeg kommer til at glemme sen, tror jeg. Gustafsson, det kan måske komme fra ham, den der reducerer. Ja. Det er godt lavet, Gustafsson! Det var lige før, man så den inde. Men det er manden i form. Det var lidt specielt, fordi jeg havde fået lægskade kort tid inden. Så jeg var lidt tvivlsom til kampen, men man blev selvfølgelig rigtig glad for, at jeg kunne spille og fik lov til at spille. Altså, den gåsehud, man får, når man går på banen, og den der sang spiller, og fansen har deres, hvad hedder det, tifo. Det er måske mine største moments i mit liv. Møller Jørgensen har plads til at vinde. Der bliver det meget kompakt. Så skal de måske kigge ud til højre, hvor Lars Jakobsen med Gustafsson prøver fra distancen. Det her, det er måske en god vinkel, hvor man kan se boldens bane. Han brækker lidt måske. Måske skulle han tage efter den. Kan måske være en fejlplacering, der er en af skinner, men er der ingen tvivl om, at den i hvert fald til sidst brækker, så han ikke kan gøre noget.